Kan I lige vinke herover? Kan I sige godmorgen, eller kan I ikke... Hvad er det, vi skal i dag? Vi skal ud og fiske, som vi også gjorde i går, men det er det. På en kutter. Ja. Hvad tror I, vi skal fange? Fisk. Okay, vi skal fange bladfisk. Altså, tror jeg, har I gjort noget? Ja, torsk, ja. Makrel? Ja. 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 Måske lidt sild også, kunne det være? Sild? Ja. Jeg tror, det var sådan omkring på 12. Nå, men hvor mange fisk tror I fanger i dag? Mange. Mange. Rigtig mange. Okay. Nu må vi se, så kommer vi og spørger jer, når I nu har fanget nogle fisk. Ja.